Så er det malketid. Malker er fluelarver, og larverne udvikles lynhurtigt og bliver store, når det er varmt i vejret. Jeg har taget nogle malker med hjemmefra. Har du madikker derhjemme? Ja, det kan man nemt. Jeg tog og satte en flæskesteg ud på min terrasse, og ganske hurtigt, der kom der spyfluer og lagde æg. Så tog jeg flæskestegen i en pose og satte den ind på mit opvarmede badeværelsesgulv. Og der gik 3 dage, og så var flæskestegen helt levende af de her fluelarver. Det er altså noget, der er ekstremt almindeligt ude i naturen. Der er mange, der tænker, at madikker er ulækre. Det er de overhovedet ikke. Men det madikker lever af, der er bakterier og alt muligt i. Det er steder, vi ikke skal spise noget. Vi er simpelthen programmeret til aldrig at spise det, som der er madikker i. Det kan være livsfarligt for os at æde det. Fluer, de kan komme ind næsten overalt. De kan komme ind af et åbent vindue. Det dufter dejligt af mad inde i køkkenet. Og så tænker sådan en flue jo, der er masser af madaffald til mine larver, og så lægger fluen 1000 æg der. Altså, fluerne opfatter jo ikke vores affald som noget særligt, som noget helt eksotisk. Det er bare en del af naturen. Det er et sted, hvor der er samlet en masse næringsholdig føde, der ligger og lugter. Og fluerne snuser sig frem til det og lægger æg. Og så kommer der altså madikker her. Men det kunne lige så godt være ude i naturen i et ødsel. Men altså, du møder jo også fluer inde i køkkenet om sommeren. Skal vi ikke lige gå ind og se derinde, hvad det egentlig er, der sker? Altså, de flere... 2 sekunder. Jeg tror sgu, der er en stor tårnskade, der fløjt. Ja, det er det også. Fedt, mand! De fleste mennesker oplever jo, at der kan være masser af fluer inde i køkkenet den sommerdag. Fluerne vil ofte sætte sig på sådan nogle tallerkener med lidt madrester på. Og det fluen så gør, det er, den flyver hen. Så kaster den lidt op på maden. Og så slupper den det op. Det er ikke noget problem. De vil ikke lægge æg der. Der, hvor de vil lægge æg, det er der, hvor der er rigtig meget mad samlet. For eksempel hernede i sådan en pose her med madaffald. Nu er det jo de færreste, der har sådan en pose stående frit fremme. Men der er lige noget vigtigt at forstå her, faktisk. Ikke også? Ja, der er noget vigtigt at forstå. Det er, at salat, det er altså ikke fluemad. Det her, det er ikke noget, fluerne gider lægge æg på. Men hvis man nu er heldig at kan finde lidt, lad os lige prøve at se hernede. Brød, måske lidt tørt brød, det ved jeg ikke. Men spejepølse, altså sådan noget høj energimad. Det er sådan et sted, hvor stuefluer eller spyfluer vil komme og lægge æg. Men altså, det er ikke særlig svært at undgå at få fluelarver, altså at få madikker i sit madaffald. Man skal bare sørge for at holde posen inde i skabet. Og når den så skal pakkes sammen og hældes ud i affaldsbeholder, så skal man slå en knude på, og den skal holde tæt. Slut tæt, sådan at fluerne ikke kan komme ind. Så hvis I har fået madikker i jeres affaldsbeholder, så skal I altså ikke tage det som en personlig fornærmelse. Det her, det er nogle fantastiske dyr. Fun fact nummer 1. Madikketerapi. Hvis man nu har et rigtig ulækkert sår, som har svært ved at hele, og hvor antibiotika ikke rigtig hjælper, så bruger man simpelthen madikker. Og altså ikke de her affaldsmadikker, men madikker fra laboratoriet, så bruger man dem til at æde alt det syge væv. I en tid, hvor vi har alle mulige moderne former for antibiotika og smarte behandlingsmetoder, der bruger man stadigvæk madikker til nogle af de sværeste infektioner. Nummer 2. Madikker er mad for fugle, og det er noget af det mest attraktive, hyperlækker mad for fuglene. Og hvis du har høns i hønsegården, altså dine høns kommer til at elske dig, hvis du fodrer dem med madikker. Nummer 3. Hvis jeg nu skal på fisketur, så er der ikke noget bedre end lige at sådan kaste en madikkeklump ud i vandet. Og så begynder fisken at myldre omkring det, og så kan jeg kaste min krog ud og fange en stor fisk. Selvom det her jo i virkeligheden er fuldkommen fantastiske, vildt tilpasningsdygtige dyr, så kan det jo godt være, og jeg kan i virkeligheden godt forstå det, hvis ikke du har lyst til at have en decideret madikkefarm i din affaldsbeholder. Men frygt ikke, for du kan gøre livet rigtig svært for madikkerne ved at følge 3 enkle råd. For det første, det gælder simpelthen om, at de her voksne fluer ikke kan få adgang til madaffaldet og lægge æg i det. På sådan en pose her, der skal der slås en helt tæt knude. Og angående de her tæt sluttende poser, der er det altså vigtigt, at du lader din indre sportsmand blive hjemme. Jeg har da lyst til at slam dunke posen ned i. Det skal man ikke gøre, for går der hul på posen, så er der adgang for fluerne, så får du madikker. Lige så stille og roligt, så der ikke går hul. For at madikkerne ikke skal trives, så er det altså vigtigt, at beholderen med madaffald ikke står ude i solskinnen, hvor det bliver dejligt varmt madikkevejr. Så den her, den skal ind i skyggen.
Sådan der. Så har vi i hvert fald gjort det svært for madikken at trives.